Hvor er vi henne? Nu er jeg faktisk på færgerne. Vi står her ved min klub, min barndomsklub, som jeg har spillet for i snart 18 år, tror jeg. Står her ved stadionet, som vi kalder Villøtjen. Det er færdes navn. Det hedder faktisk efter den år, der løber ned, som banen er bygget lige ved siden af. Vi plejer at ligge op mod 1000 medlemmer i klubben derop omkring. Og så hvis vi snakker kun om den her by herop, eller bygd herop, så er der kun 2-3000 mennesker, som bor her i Runavík. Og ellers så er det ellers sindssygt, at der er så mange, som spiller fodbold. Og det er bare en passion, vi har på færden. Altså, alle elsker fodbold, og det kan vi også se i ungdomsakkerne og sådan noget. Det er altid mange mennesker, der spiller. Altså, hvis man tænker over, hvor mange der bor her, som sagt, så bor der 2-3.000 mennesker her i byen deromkring. Og så har vi et stadion her, som der passer 500 mennesker. Og det plejer at ligge om 500 mennesker, når vi spiller. Og det er faktisk en stor andel af hele byen. Jeg tror, jeg får meget ud af det, altså, når jeg kommer ned til Danmark. Jeg har altid boet heroppe på færgerne, og det har været dejligt trygt med familie og at have sin mor og far tæt på hele tiden. Men man lærer mig selv at kende og prøve noget nyt, især i fodboldverdenen. Jeg har prøvet meget. Jeg har spillet meget ude også med landshold og i Europa og sådan noget med hold her. Men jeg har prøvet noget nyt. En ny klub. En spændende klub med store ambitioner også. Og det glæder jeg mig bare rigtig meget til at prøve. Har jeg siddet de seneste 3 år. Jeg tror, det er 3 år siden, vi fik. Det blev renoveret herinde, så. Jens Martin Knudsen. Du er gammel legendarisk målmand. Ja, det er jeg. Med toppen. Ja. Hvad tænker du om, at din søn skal have en tur til Danmark? Jamen, det bliver spændende, fordi han har været omkring klubben i flere omgange. En omgang var han dernede og træne, der, jeg tror, han var 16 år måske. Og så var med i træningslejr i Tyrkiet med Lyngby. Og vi havde en godt følelse med klubben og sådan noget. Jeg kender lidt til Lyngby, det gør jeg. Jeg har selv været der, når jeg var yngre og prøvetræn. Så jeg også været med U19-holdet, tror jeg, i Tyrkiet. Så jeg kender lidt til omstændighederne, og så har jeg også hørt fra mange folk, at det er en hyggelig, god klub, som har store ambitioner. De kan forvente at se en offensiv spiller. Jeg er en hårdt arbejdende spiller fra Færøerne, så der skal man helst være hårdt arbejdende. For vi er kendt for at være underdogs, så hårdt arbejde er altid vejen frem. Men ellers så en hurtig driblestærk spiller. Ja, jeg kommer rigtig meget til at savne stemningen og naturen og alt på Færøerne. Altså, det er noget helt andet. Det er sådan, at det er en stor familie, kan man sige, og med stor tilknytning til naturen og alt som er rundt om os heroppe, bjergene og alt. Så det er noget, jeg kommer til at savne mest. Så ja, helt klart.